Hejsa! Vi har valgt at lave en lidt mere enkelt video omkring tatoveringsfjernelse, som er knap så teknisk præget, og stort set uden at snakke om pico eller nanolaser. Vi har på de sociale medier set mange videoer, hvor klinikker viser deres tatoveringsfjernelse. Stort set alle disse videoer indeholder fejl, og jeg vil her informere om, hvilke fejl vi ser, og fortælle lidt mere om, hvorfor det er en fejl. Jeg vil også komme ind på uddannelse af behandlere. Mit navn er Bo Sørensen. Jeg er den daglige leder hos EBS Medical samt EBS Beauty Clinic. Vi har mange års erfaring i tatoveringsfjernelse samt uddannelse af behandlere og personale. Vores uddannelse følger de sidste nye MDR-regulativer. En af de fejl, vi ofte ser, er, at håndstykket ikke har kontakt med huden, men svæver flere centimeter over tatoveringen. Dette betyder, at laserstrålen ikke har den rette fokus, og dermed bliver den rette energi ikke leveret korrekt ind i tatoveringen. Dette kan medføre et utilfredsstillende resultat. Laserhåndstykket skal have kontakt fysisk med huden. Vi ser også tit, at klinikken vælger en stor spotstørrelse, f.eks. 10 mm, fordi det går hurtigere at fjerne tatoveringen. Dette er fint til en tatovering, hvor farven dækker et stort område, men til finere tatoveringer, der indeholder finere streger, samt tatoveringer, hvor farven ikke er helt dækkende for det behandlede område, betyder det, at laseren skyder på hud, der ikke indeholder farvepartikler, og dermed kan man påføre unødig skade på huden. Ydermere behandles samme område flere gange, og det er ikke sundt for huden. En anden fejl, som også ses ofte, er, at det samme område behandles flere gange. Det vil sige, at laseren skyder flere gange på det samme område. Reglen er et skud per område. Hvis dette ikke overholdes, kan man risikere at påføre huden unødig skade, og i sidste ende, at man ikke kan fjerne tatoveringen helt. Altså et skud per område. Man kan heller ikke fjerne store tatoveringer på én gang. Her er man nødt til at dele områderne op i mindre størrelser. Vi anbefaler, at man ikke fjerner mere end 15 x 15 cm ad gangen. Har du et stort område på, lad os sige, 40 kvadratcentimeter, så skal man have de her områder delt op i mindre størrelser af 15 x 15 cm. Men har du to store tatoveringer, lad os sige, på hver sin arm, så kan man godt fjerne dem på samme tid. Dette skyldes, at immunforsvaret skal have tid til at komme af med de blækpartikler, der bliver eksploderet. Gør du ikke det, kan du risikere at overbelaste immunforsvaret. Men vi taler også, at de 15 x 15 cm er fuldt tatoverede områder, og ikke bare små streger. Hvis det bare er små streger, vi snakker om, så kan man godt tage større områder. Meget kort om pico kontra nanolaser. Picolaseren er meget hyped, og mange klinikker siger, at picolaseren er bedst. Den gør ikke ondt, og ikke behøver så mange behandlinger. Sandheden er, at begge lasertyper gør ondt, og antal behandlinger er nogenlunde det samme. Man kan måske spare 1 eller 2 behandlinger i forhold til nanolaseren. Begge lasere har deres fordele og ulemper, så betydningen er ikke kæmpestor. Vi har erfaret, at ikke alle klinikker har modtaget korrekt uddannelse i fjernelse af tatovering. Nogle har set en video, andre har modtaget et kursus på 2 til 3 timer, andre igen har rent faktisk modtaget en korrekt uddannelse. Dette er dog mere undtagelse end reglen. Vores personale og kunder modtager et 2-dages kursus, hvor vi gennemgår alle aspekter i tatoveringsfjernelse samt øver os på rigtige modeller. Vi underviser i selve laseren, indstillingerne af laseren i forhold til den aktuelle tatovering, lærer om hudens opbygning og sikkerhed omkring laseren. Vores trænere er uddannet og certificeret fra producenten i tatoveringsfjernelse. De nye MDR-regulativer kræver, at underviseren er godkendt af producenten. Det er en ting, I skal holde øje med, når I får fjernet en tatovering og vælger den klinik, der skal fjerne tatoveringen for jer.
Det her var en lidt mere simpel og hurtig gennemgang i tatoveringsfjernelse med laser. Jeg håber, I fik noget ud af videoen, ellers er I altid velkommen til at kontakte vores klinik, og vi vil svare på bedst mulig vis. Ha' en rigtig dejlig dag.